det var jo, at vi i Danmark rigtig godt kan lide ting, der er anderledes. Og det repræsenterede Lucy jo faktisk på en måde. Fordi hun bor her og kommer fra Thylejren, og så har vi Christiania, og så har vi en masse andre fede ting i Danmark faktisk. Og de fedeste ting i Danmark, det er faktisk jer, eller os. Fordi vi er så fucking kreative, og ved tingene anderledes, og det synes jeg er ret stort. Så det vil vi godt fejre i dag, det der anderledeshed, hvis I er med på det. Kan I genkende det lidt? Vi vil godt være lidt anderledes. Det er sgu helt fornuftigt. Vi lever Hanna for solen, og når den kommer, så drømmer vi. Lever Hanna for solen, og når den kommer, så kysser vi pigerne på stranden. Vi drikker os stive og ryger en lille pive, og så skal vi hurtigt hjem i seng. Og solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Og solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Bliver det sommer, oh ja yeah. Så bliver det sommer, oh ja yeah. Når sommeren kommer, så går vi rundt og drømmer om drenge og piger, vi kan lide. Vi kysser hinanden og mister helt forstanden, når kærligheden den sætter i. Og når solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Og solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Ja, så bliver det sommer, bliver det sommer, så bliver det sommer. Vi knipper og boller og slikker, vi kommer. Og så skal vi hjem til lille mor. Og så skal der grilles, skål i øl og papvin, og så skal vi slås med hungersten. Solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Og solen den kommer, så endelig bliver det sommer. Endelig, yeah. Og endelig bliver det sommer. Endelig bliver det sommer. Tusind tak.